her hos Hardware Test. Jeg mener Game Test har vi fået sendt en mus fra Mad Catz Bat 6 Plus. En modulær mus med en responstid på under 2 millisekunder til en cirka 800 kroner. Jeg har tilbragt en del tid med den, og jeg er klar med min mening omkring musen. Bat 6 Plus kan både passe til højre og venstre hånd. Du kan skifte håndledstøtten ud, så den bliver højere, og sætte sider på, så der kommer støtte til dine fingre. Understøtter op til 2000 Hz og vejer kun 115 gram. Designet er helt klart et af de pæneste, jeg har set fra Mad Catz. Det er stadig så lidt game-agtigt, selvfølgelig med RGB-lys. Men det er langt mere ned på jorden, end hvad det har været. Som kom ud af boksen, så lå den ikke så vanvittigt godt i min hånd. Men hvis den ikke passer til din hånd, så kan du skifte delene ud på den. Stykkerne sidder fast via magneter, og det er skide nemt at tage af og på. Så kan du sætte de nye sidestykker på med fingerstøtte. Og en forhøjet håndledsstykke. Og så kan du selv mix og match, så det passer til din hånd. Og Bat 6 Plus musen ligner lidt Batmans Batwing, når han har fået de her sidestykker på. Musen er ganske udmærket til gaming. Det var ikke nogen mindblowing oplevelse, jeg havde med musen, grundet dens hurtige responstid. Men jeg følte, at det var ret hurtigt og præcis. Når der kommer de her ekstra sidestykker på, så glider musen ikke helt så nemt hen over overfladen. Så derfor vælger jeg kun at sætte en tommelfingerstøtte på, så den glider lidt nemmere. Ellers en god gamingmus, der er en god forlængelse af dine bevægelser ind til spillet. Dertil hører der software med, så du selv kan programmere de 10 programbare knapper, der er på musen. Men hvad jeg ikke helt forstår er, at jeg ikke kunne finde en knap, der gjorde, at jeg deaktiverede knapperne. Fordi jeg havde ikke behov for de knapper, der sad ude i højre side. Der kom jeg ofte til at trykke på vindfejl. Så det havde jeg gerne set, at det var en måde at deaktivere knapperne på. Er Bat 6 Plus en mus for alle? Nej, det er den ikke. Den er helt klart mere egnet til, hvis du går op i gaming, og responstid det betyder noget for dig. Så den kommer ud af boksen, er den okay at holde ved, men du kan skifte delen ud på den, så den kan passe en del bedre til din hånd. Og det synes jeg er fedt, særligt når den er lidt pivot. Den er rigtig god at game med, synes jeg. Præcis og responsiv. Men jeg forstår ikke, hvorfor man ikke kan deaktivere de her sideknapper herude. Det synes jeg er lidt underligt. Og designet er helt klart en af de pæneste, jeg har set fra Mad Catz. Efter min mening, kan du finde musen på et tilbud en gang, så vil det være en rigtig god deal. Tak til Mad Catz, fordi I gad at sende musen.